I dag skal vi finde ud af, hvem der er Danmarks klogeste creator. Og det vil vi gøre i vores helt egen version af Hvem vil være millionær. Du deltagerne velkommen. Er det hånden her, dreng, i dag? Jeg går altså lidt i sådan en værtsrol i dag. Ja, okay. Helt sikkert. Inden vi begynder, dreng, er I kloge? Ja, vi har 12 i gennemsnit, hvis okay. Du deler det ud på tre. Altså, fedt. Sammen, ikke? Og hvordan tror I, kommer til at klare i dag? Jeg går ud efter 10 og 12. 10 og 12? Ja, 10 og 12, det er pænt. Ja, realistisk. Du går på CBS. Simpelthen. Er du klog? Det synes jeg. Jeg føler, at vi måske på samme niveau, måske er lige kanten over. Over mig? Ja. Okay. Jeg har en IQ på 128. Ja, 134. Okay, 134. Mm. Altså, jeg har jo lidt sagt det on, eller off camera, at jeg er den klogeste, der er i dag. Ja. Det kommer an på, hvor sammenligneligt det er med den rigtige, hvem vil være millionær, men jeg håber da, at jeg lige kan trække mig lidt længere end de andre. Vi har jo filmet en video før, det var noget blind dating. I dag er det jo lidt mere klogskab. Vil du selv sige, at du er klog egentlig? Ja, det vil jeg faktisk. Ja, det vil du. Altså, er det en karakter, eller er det nej, dig nej. Selv? Hvem er det, vi har i studiet i dag? Er det dig selv? Ja, Dennis. Det er Dennis. Fuck 14-18. Fuck 14-18. Fedt. Jamen, skal vi hoppe i det? Ja, skal du. Jamen, drenge, jeg har 12 spørgsmål, og jeg har to livlinjer. Den ene livlinje, det er, at man kan lave 50-50, som I kender den. Skære halvdelen af svarmulighederne af, eller I kan ringe til en ven. Men lige inden vi begynder, så lad os lige finde ud af, hvad der egentlig er på spil. I dag er der nemlig et gavekort på hele 1000 kroner til Trendem, som altså er sponsoren på dagens video. Trendem er en virksomhed, der sælger alle accessories, du overhovedet kan forestille dig. Alt fra hatte, armbånd, halskæder, underbukser, you name it. Og hvis det er, det stadigvæk ikke siger dig noget, så har du 100% set den der mærkelige reklame med de der halvnøgne mænd, der er over det hele. Tusind tak til Trendem for at sponsorere dagens video, og tjek mit link i beskrivelsen for at få 5% rabat, og lad os komme i gang igen. Den her runde, det er YouTube-runden. Så det vil sige, at der er tre spørgsmål i hver runde, og det her, det vil være YouTube-specificerede spørgsmål. Hvilken dansktalende YouTuber ramte 100.000 subscribers først? Er det A. Morten Mønster, B. Alexander Husum, C. Armin eller D. Gex? Oj, jeg sad faktisk og ventede på muligheden Rasmus Brohave, men jeg tror måske, han kom lidt senere end i gamet. Altså, jeg føler, jeg har fulgt ret meget med i YouTube-historien. Jeg ved, Armin er en af de OG's. Højst sandsynligt ham eller Husum, fordi Morten Mønster var faktisk først på Facebook. Jeg føler, jeg har set Armin, der var lille. Hvad siger du? Gex. Dit endelige svar er D. Gex? Mm. Alexander Husum. Er det dit endelige svar? B. Alexander Husum? Ja, jeg siger B. Alexander Husum. Morten Mønster. Morten Mønster? Det er dit endelige svar? A. Ja. Hvad siger du? Prøv at sige Gex. Gex. Nej, det gjorde Morten. Jeg går med Morten. Dit endelige svar er Morten? 100. Det rigtige svar er selvfølgelig Gex. Yes. Ja, ja, en for en, en for en. Okay. Det er rigtigt. Stilet. Stilet. Virkelig. Han var simpelthen den første, der ramte 100.000 subscribers. Det er forkert. Husum? Nej. Tredje gang i løbens gang. Gex? Ja. Er det rigtigt? Nej, det er selvfølgelig ikke rigtigt, mand. Det er Gex. Okay, lav den her på mig. Wow. Er I også overrasket over det her svar? Det var jeg altså også. Men jeg er langt mere overrasket over, at du ikke har trykket abonner endnu til min kanal. Vi prøver altså at ramme 100.000 subscribers i år. Det vil betyde alt for mig. Men lad os komme tilbage til videoen. Andet spørgsmål. Hvad er den mest sete dansktalende YouTube-video of all time? Jessica bliver bedækket. Heste, der har seksuel omgang. B. Dreng, der falder i suge. C. Stiv dansker på floor. Eller D. 1. maj-tale og 2010. 1. maj-tale 2010, det er det Villy Søvndal? Ja, det må der have været. Hvorfor ved du det? Det ved du ikke skid om. Jeg tror, det er Villy Søvndal. Hold nu kæft, du ved ikke skid om. Prøv lige at give mig første til igen. Hvad tænker hun der? Jeg tænker lidt på bedækket af hest. Bedækket af hest? Men jeg ved det ikke, du må ikke. Nej. Stiv dansker på floor kan jeg ikke se, hvorfor skulle hedde Stiv dansker. Hvis det er bare en dansk video, så vil og omvendt den der Jessica bliver bedækket. Det er lidt mistænkeligt, at den har en så god baghistorie. Åh, jeg har ingen af det jo ikke. Det der med heste, der, hvad var det? Skød hinanden. Seksuel omgang. Seksuel omgang. Altså. Jeg tror faktisk, jeg er ude i at sige 1. maj-talen. 2010. Endelig svar. Så hvis jeg kommer med et gæt, jeg ved det jo ikke. Jeg kommer med et gæt. Jeg siger, jeg synes, den er med seksuel omgang. Dreng falder i suge. Dreng falder i suge. Ja. Det er rigtigt. Vamos!
Vores? Nej, jeg tror du sagde, det var rigtigt. Sorry. Sorry, bro. Kom med den i suge der, altså. Ja. Oh, ja. Ja, vi tager den i suge. Jeg sender svaret i suge. Ja, ja. Dit endelige svar er heste, der har seksuel omgang. Jessica bliver bedækket. Ja. Er det det svar? Ja. Det er fuldkommen rigtigt. Fuck, man. Det er fuldkommen rigtigt. Er det? Kom nu. Selvfølgelig har jeg ikke fundet på det selv. Jeg mener. Tilsvælde at have fundet på det selv. Det havde været rigtig sindssygt. Hvor er det godt tænkt, man. Brainy. Fedt. Hvor er det for en lortespørgsmål, mand? Dammit. Er det Jessica? Det er Jessica. Nej. Jeg har aldrig. Det er det skørste i hele verden. Altså, den har sådan nogle 80 millioner visninger. Tredje spørgsmål. Johnny Gade. En af de ældste YouTubere på platformen. Gammel. Lang skæg. Rynker. Akvariedyrker osv. Hvilken af disse linjer har han sagt i en freestyle battle? A. Du er en so. Du er en ko. Jeg hedder Bo. B. Hvad så der, København? Johnny styrer byen. C. Lige trukket dig op fra toilettet. Du ligner en lille snotklat. Eller D. Roskilde. Det er Johnny G. med det helt friske rim. Åh, han var på Roskilde jo, faktisk, at lave freestyle rap. Mm. Lille fan her. Flere af dem, synes jeg, lyder som noget, man kunne høre i en af hans raps. Kan vi lige tage den første igen? Den... Du er en ko. Jeg hedder Bo. Ja, og det... Den udelukker jeg, også selvom at det kunne være en god en at vælge, hvis han havde sagt det. Men det er simpelthen for langt ude. Ja. Vi er ikke i anden klasse. Nej. Jeg er faktisk næsten 100 på, at det er den sidste. Jeg så rigtig meget MC's Fight Night dengang. Ja. Og Johnny var faktisk, ikke fordi jeg skal klæde sig, men det var ham, jeg hørte mest. Du er fan. Det var jeg dengang. Du er fan af Johnny. Nu kan jeg ikke lide ham. Altså, er der ikke den der helt vilde video, hvor han står op på scenen på Roskilde og battle rapper tilbage fra... Det er korrekt, han har battle rappet på Roskilde. Ved du hvad, jeg går med hedder det D, den sidste. D. Roskilde Johnny G med det helt friske rim. Endelig svar. Hvad hedder det? 4. Roskilde Johnny G med det helt friske rim, det er det endelige svar. Mm-hmm. Altså, D, Roskilde Johnny G med det helt friske rim. Hey, altså, jeg føler, at jeg har set en video, hvor han siger, hey Roskilde Johnny G. Men jeg ved ikke, hvad han siger efter. Jeg tror, det er Aaron. Men det var også mærkeligt at lave det som freestyle, når man ikke hedder Bo. Det var det, det dummeste at sige til folk. Giv mig en 50-50. En 50-50? Ja. Jeg fjerner A og D. Så det vil sige, det der tilbage, det er, hvad så der København, Johnny styrer byen, eller C, lige trukket op fra toilettet, du ligner en lille snotklat. Det må simpelthen være C, så. C, det er dit endelige svar. Du ligner en lille snotklat. Mm. Han har optalt på Roskilde, men jeg tror, det er en, du har inden for at snyde. Så jeg siger, C. Johnny G. Roskilde. Roskilde. Ja. Jeg sender et svar. Johnny G. Roskilde. Ja. Hvis det er A, så er jeg meget ked af det. Det er... Forkert. Er det forkert? Ja. Hvad var det? Hvad er der København? Johnny styrer byen. Kæft, det lort, det rimer også. Ja, skrækkelig rim. Ja, farlig rim. Ja, fedt lort. Jeg kan ikke nogen, som er det, der har sagt. Hold da op. Fuck, hvor er det dårligt sagt. Ja. Ærligt, Johnny, mand. Ja, Johnny. Ja. Men det er også fint, at jeg har så mange rigtige. Det er rigtigt. Du klarer det godt i forhold til andre. Det skal nok gå. Er det Bo, K, So? Nej. Hvordan er det, folk kan tro, at det er Bo, K, So? Ah, tageligt. Så det var der ellers. Jamen, 0 på 3. Jamen, det går jo godt, det her. Videre til næste runde, som altså er random viden. Her, nu tænker jeg, nu begynder jeg at strike lidt her. Er der flere ben eller øjne i verden? A. Ben. B. Øjne. Der er flest øjne, mand. Hvad mener du? Oh, men der er godt nok også mange dyr med ben, ikke? Der er også mange dyr med øjne. Men der er mange dyr, der har 4 ben. Det er der, ja. Det er korrekt. Edderkopper har 8 ben. Tillykke. Hold da op, et spørgsmål. Der vil jeg lige sige, at det er alle ben. Og det er alle øjne. Okay, skal vi lige tænke her? Der er selvfølgelig... Der er mennesker på kloden. Ja, korrekt. Det er og der er dyr. Ja. Nej, fordi nu er der helt vildt nu. Havet. Nej, hvor er der mange dyr i havet, der ikke har ben. Okay. Dreng. Havet, fisk, de har ikke ben. Alle fisk har 2 øjne. Okay, han siger noget klogt. Wow. Men fiskeben. Ej, i kroppen. Stop med det der. Stop. Ja. Det der. Hvad, bro? Ej. Hvad, når du sidder og spiser en fisk og piller en fisk, hvad får du så i munden der, ikke? Hvad har ikke? Altså, hvad har snart ikke ben? Bordben, stole, omvendt, hvad har øjne? Jeg vil ikke tælle en kameralinse som et øje. Nej, det vil jeg sige. Det tæller ikke. Nej. Og det er heller ikke måske det, der trækker tallet allerhøjst op. Nej, men jeg synes også, alle insekter
Ja. Der bare har 8 ben, eller hvad end det er. Og, og en er 100%. Og en, det er dit svar? Ja, 100%. Nej, der er flest. Der er 100% flest øjne. Ben. Det er helt vægt, ikke? I er fucked up. Jamen, så siger jeg øjne. Ja, så siger vi øjne. Jamen, vi siger øjne nu. Vi siger øjne. Fordi så er vi alle sammen glade, og så siger vi, ah, Lukas tog fejl. Så, så er det fint. Vi siger øjne. Vi siger øjne. Vi siger øjne. Nej. Hvad er det endelige svar? Ben. Ja, jeg vil sgu bare sige ben. Jeg kan simpelthen ikke se, hvordan øjne skulle overgå den. Også selvom edderkopper render rundt med 8 øjne, så kan de simpelthen ikke udgøre en forskel. Rigtigt. Godt. Yes. Så er han tilbage. Han er tilbage nu. Det er fuldkommen rigtigt. Okay. Okay. Er det forkert? Mener du det? Det rigtige svar er ben. Ah, du er lige blevet gjort til grin! Ej, du er ved, altså. Hvorfor er det logisk? Åbenbart er, hvad jeg har hørt, så er det fordi, der er åbenbart uendelige myrer kontra alle andre dyr, og de har alle sammen fucking mange ben. Jeg tror du mener på mennesker, jo. Hvad mener det, du? Det skal du lige sige, mennesker. Altså, så er det jo det samme. Mener du? Ja, selvfølgelig er der flere myrer i verden, mand. Kom nu, videre. For en lortevideo, det her, mand. Det sagde Jeppe Ølgaard til mig her i weekenden. Han sagde sådan noget, en eller anden fucked up random fact med, at der er flere myrer, end der er af alle andre dyr. Så sagde han, okay, ja, det er godt med dig. Det er godt med dig. Fuck, man, hvis bare jeg husker det. Ja. Næste spørgsmål. Hvad er den mest sete danske film of all time? Alle for en. Ej, slap af, ved. A. Olsenbanden. Hvad for B. en er Olsenbanden? Olsenbanden ser rødt. Olsenbanden i... Olsenbanden ser rødt. Okay, fint. B. Druk. C. Ternet Ninja. Eller D. Clone the Movie. Olsenbanden eller Druk. Det er, Olsenbanden er ikke gået internationalt, det er Druk jo. Ja, men du skal tænke på levetiden af Olsenbanden. Har du set Olsenbanden? Ja, selvfølgelig. Det har jeg ikke. Jeg har kun set de der spin-off. Nævn karaktererne i Olsenbanden. Egon, Benny og Kjell. Stille. Slog Ternet Ninja ikke rigtig mange rekorder, mand? Snakker vi biografer nu? Vi snakker, nej, alt. Så biografer, streaming, streaming, alt. Helt lortet. Alt. Olsenbanden har jo aldrig, altså det er jo for lang tid siden. Så hvis den skulle være det, det ville undre mig meget. Fordi nu er der også streaming og sådan noget. Så hvis det tæller med, så det kan jeg ikke tro, at altså, man er den mest set. Druk eller Olsenbanden, men Olsenbanden er mest dansk. Druk fik jo en Oscar, gjorde de. Mm. Gode tanker her, der lige kommer. Ja, jeg har dem lige. Jeg føler, man siger druk, fordi at Olsenbanden er bare så dansk, ikke? Det bliver druk. B-druk. Det er fordi, hvad hedder det, den første, det var Olsenbanden, ikke også? Det er jo en historisk en, men druk er en, man bare har set, altså Oscar-nomineret. Man har set det på alle, altså anmeldelser fra alle lande. Jeg tror, jeg siger druk, selvom den er ny. Druk, det er det endelige svar? Jamen, nej, jeg gider ikke at tage den. Jeg gider ikke tage den igen, fordi så lander den for mig. Så svar er? Druk. Olsenbanden. Den her gruppe, ikke? Ej. Så er det meget lækker med. Jeg skulle have spurgt gutterne. Ved du hvad? Kun fordi, at det er en af de bedste danske film. Jeg siger druk. Druk? Jeg siger fandme druk. Men det er også fordi, vi er stive hele tiden. Det er så mange år siden. Jeg siger Ternet Ninja. Er det denne svar? Det er endelig forkert igen. Pis. Det rigtige svar er Olsenbanden. Okay. Jamen, det forstår jeg da ikke. Olsenbanden, det har man jo set i hvad? 60 år eller sådan noget? Er det ikke druk? Nej. Ej, hvor er jeg dårlig. Olsenbanden. Ja. Det kan ikke være rigtigt. Er det Olsenbanden? Olsenbanden. Ja. Sjette spørgsmål. Hvem malede Mona Lisa? Har du stillet mig 5 spørgsmål, der er svaret forkert? Du svarer alt forkert. Jeg fremstår virkelig dum. Det gør du virkelig. Sjette spørgsmål. Hvem malede Mona Lisa? A. Vincent van Gogh. Nej. Det var med at sige nej, som om du er en ekspert. B. Claude Monet. Claude Monet. C. Leonardo da Vinci. Eller D. Fabergage. Hvad var maleriet igen? Mona Lisa. Kan du lige forklare til seerne derude, hvordan Mona Lisa ser ud? Kan du lige det, Jon? Er det ikke kvinden, der sidder i... Er det ikke det? Jo, det er kvinden, der sidder. Kvinden. Jeg tror, det er enten Da Vinci eller Van Gogh. Lad nu være med at grine, bror. Jeg skal have nogen rigtig nu. Det skal jeg. Jeg skal have resten rigtig. Jeg vil sige sådan her. Alle andre har haft den er rigtig. Har det? Det er Da Vinci. Det må det være. Er det dit andet svar? 100%. Da Vinci. Da Vinci?
Det gjorde Leonardo da Vinci. Leo, dreng. Ja, se. Altså, se han, ikke? Se. Se. Er det selvfølgelig svært? Ja. Se på crew. Se. Det må næsten være Leonardo da Vinci. Ja, det er rigtigt. Ja, tak. Stort tillykke. Tak. Lad os gå ud og skrive. Stort tillykke. Det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Endelig. Endelig. Jeg ser dig. Okay, det mest lette. Det mest lette. Rundt jo, ikke? Næste runde. Rasmus runde. Jeg kommer til at stille tre spørgsmål om mig. Ej, hvor er du narcissistisk, mand. Ej, hvor er du syg, mand. Det er ved at være sidste skoledag. Stort tillykke til alle, der er sidste skoledag, der ser den her video. Alle er jo klædt ud. Hvad var jeg klædt ud som i 9. klasse? Casey. A. Casey, Casey. A. Teletubbies. B. En karakter for LOL. C. Fangedragt. Eller D. Spider-Man. LOL-karakter? Nej. Det har du ikke. Der er den, der siger mig, at du godt kunne være typen, der hedder Teletubbies på. Teletubbies eller fangedragt? Jeg tror ikke, du var så nørdet, så du valgte at tage LOL. Altså, så har du virkelig så har du været langt ud. Ja, det er skørt. Ja. Og så har han virkelig været den eneste i klassen. Ja. Folk var sådan, lad være med. Ja, du har nu, og du har venner nu, sådan der, så det tror jeg ikke. Fangedragt, den havde alle drenge, du ved. Og der er rigtig mange. Det var sådan, det var den klassiske. LOL, det var også for syg i hovedet at komme som en karakter for LOL. Det er i hvert fald ikke en karakter for LOL. Jeg føler ikke, du har trukket den så langt. Okay. Det håber jeg ikke for dig. Det er der faktisk flere, der har sagt i dag. Ja. Fangerdragt. Er det noget, du kunne finde på at skrive? Sådan, jeg skal lige finde på tre andre. Fangerdragt. Hvem helvede vil finde på det? Hvad var den første? Teletubbies. Det er grineren. Og du slår mig ikke som en sjov fyr, men alligevel så går jeg med Teletubbies. Du vil være en fangedragt. Du er basic. Du vil være en fangedragt. Jeg siger fangedragt. Du har fangedragt. Er det denne svar? Ja. Du er klædt ud som en Teletubby. Du tænker over, vi er tre meget kloge hjerner. Fire. Så det er lidt svært at finde ud af. Svar. 2. 1. Han siger Teletubbies. Teletubbies. Jeres endelige svar er Teletubbies. Og hvis det er fange, så bliver jeg sur. Jeg har ikke sagt noget. Det rigtige svar er Teletubbies. Han har lige sagt, yes, jeg har ikke sagt noget. Nej, jeg har ikke sagt noget. Selvfølgelig var jeg ikke en karakter for LOL. Hvordan vidste du det? Jeg har hørt det et eller andet sted. Det er fandme det dummeste, jeg nu sagde. Hvad var du klædt ud som? Jeg gik på efterskole, der var ikke noget, der hed sidst. Nej, det er bare 9. og 10. Det droppede du bare. Ja, okay. Koldt. Så du kender jo alt til mig for helvede. Hvor er jeg dårlig. Næste spørgsmål. Jeg er en ung mand. Og naturligvis har jeg haft min bytur fra tid til anden. Grabber. Hvilket sted blev jeg one-shottet på en bytur af 5 shots? Altså fuldstændig lagt ned. A. Rumors. Er det B. Søpavillon? Er det C. Sigurdsgade? Eller er det D. A-bar? Jeg kunne simpelthen ikke se for mig, at du var på Gurten. Men på den anden side så har man jo også været yngre. Ej, du har ikke været på Gurten. Du har sikkert været der, men det var ikke der, du blev one-shottet. Men Rumors er også bare stedet, hvor man... Det er one-shot-stedet? Ja, det føler jeg, at det ligger lidt op til. Du kan også være en ting på Rumors. Hvis lidt rotte lort ned i drinken eller eller andet. Okay, det var sygt. Det var sygt, man. Jeg bliver aldrig lukket ind igen. Må man vide, hvem var du vennegruppe med der? Jamen, det var, jeg var ude med Sofie og nogle af hendes venner og veninder. Okay. Jeg har haft en tur på Rumors, hvor jeg også blev fucked up. Ja. I går. Du er faktisk ikke kommet. Ved du hvad, skal vi ikke bare ringe til Sofie? Må vi ringe til din dame? Ja, det må jeg gerne. Kom med din telefon. Okay. Det er jo A-bar eksperten. Har vi nogensinde lavet en video, hvor du ikke dropper A-bar? Nope. Tror jeg ikke, det har været Søpavillon. Og ikke skud til dem fucking lortesteder. Og hvis chefen ser med, jeg kender dig ikke, bro, men... Kæft, det er lortested. Er du blevet afvist? Nej, jeg var derinde. Der har aldrig set så mange rige fucking fisser og folk, der spiller smart før. Du tjener jo røv mange penge selv på YouTube. Ej, det gør jeg sgu ikke, mand. Hvad fanden? Det har været på Sigurdsgade. Hold kæft, det er et fedt sted. Gurten? Mhm. Hvornår var det? Jeg vil sige, det har jeg ikke sagt til de andre, men altså, du ved, det er et god stykke tid siden. Så er det Gurten. Ej, vi tager en 50-50. 50-50? Ja, for hvis Søpavillonen er der, så tager vi den. Jamen, så er jeg faktisk sød imod det. Og jeg siger, at Rumors og Søpavillonen bliver fjernet, så tilbage har vi altså C. Sigurdsgade eller D. A-bar. Jeg kender ikke Sigurdsgade. Jeg ved, at der var en A-bar i Odense, og jeg ved også, der har været i Aarhus. Ja. Så det er vist en kæde. Jeg mener, A-bar er for unge mennesker. Det har det i hvert fald været i Odense, indtil det lukkede. Sigurdsgade siger mig ikke en pind. Måske skal jeg bare gå med, hvad jeg kender. Vi tager A-bar. Og det er det endelige svar, ja.
Det er godt, du lige har sat parentes kæreste. det er crew her. Hej. Ja, ikke det der starstruck. Hallo, skynd jer. Vi har kun en minut. Nå ja, prøv, vi har brug for hjælp. Som du ved, din kæreste Rasmus, han er gået død i byen efter 5 shots. Hvor var det henne? Eller et shot. Det var inden for Sigurds. Yeah. Det var det, jeg sagde. Fornøjelsen. Tak for det. Ja, så jeg sælger et svar. Sigurds skade. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Skud til Sofie, ikke? Det er sindssygt, det her. Okay. Pis. Nej. Den er også svær. Den ved han ikke noget om, selvfølgelig. Det er også skørt, at det er alle de spørgsmål om dig, jeg kan, men jeg fremstår som en stalker. Okay. Næste spørgsmål. Hvis der er nogen derude, som tænker måske, at jeg ser lidt træt ud i dag, så er det faktisk, fordi jeg havde madforgiftning i går. Og i den anledning, så skete der noget helt specielt i mit liv i går. Er det A. Jeg brækkede mig ud over mit setup. B. Jeg brækkede mig ud over Sofie. C. Jeg besvimede i badet. Eller D. Jeg sked i bukserne foran Sofie. Du sender en indtale i går, hvor du ligger på toilettet og har det helvede. Mm. Det er det eneste, jeg ved om i går. Ja. Du har ikke sagt meget ellers. Nej. Det er jo nok, fordi du har gemt det til det her spørgsmål, ikke? Ja. Wow, det er synd for Sofie. Det er enten, at du har du skidt i bukserne foran Sofie, fordi man får lidt uden at sige, at jeg kender til det. Du kender ikke til det, nej. Ukontrollerbart diarré. Ja, ukontrollerbart diarré. Ja. Jeg har selv prøvet det i Thailand. Ja. Der skidte jeg i sengen ved siden af min far. Bro, madforgiftning er ikke noget, du laver sjov. Skid i bukserne som voksen, det er fucking røv, bro. Det prøvede jeg, da jeg var 16. Ja. Hvordan skete det? Jamen, jeg troede, jeg havde tid til at ryge en smøg, og jeg skulle virkelig skide. Så troede jeg, at det var en brud. Lige pludselig, bro, så løb det bare ned ad benene. Alright. Du mener, at jeg kunne være typen, der sked foran min kæreste i bukserne? Hvis du ikke kunne kontrollere det, hvad skulle du så gøre? Det er også lidt wack at besvime i badet, ikke? Det skal du da ikke sige, så føler jeg jo lige netop, du har gjort det. Du er jo lidt wack. Hvem ved? Så må jeg bede om en 50-50? 50-50? Ja, tak. Tum. Jamen, de to, der er tilbage, det er B. Jeg brækkede mig ud over Sofie. Ja. Og D. Jeg sked i bukserne foran Sofie. Det er jo ikke... Altså, intet af det er jo super fedt, tænker jeg, for dig. Har han brækket sig udvågning? Det tror jeg, han har. Ja. Men brækket... Altså, jeg tror mere på, at du har skidt i bukserne, ja. Men jeg tror ikke, han vil indrømme det. Nej. Så derfor så tror jeg på at brække ud over... Yes. Du har brækket ud over Sofie. Er det denne så? Ja, det må det være. Du besvimede i badet. Må jeg ringe til Sofie? Ja, det må du gerne. Kan jeg ringe til Sofie? Ja. Kan det? Det kan jeg. Det vil jeg gerne. Hej Malle, det er Danny Fjord i Adi. Malle? Hej Malle. Hvad? Hej Malle. Jeg har 60 sekunder, jeg sidder inde i Hvem vil være millionær-studiet. Jamen bro, hvem fuck er Malle? Malle? Ja, hvem er Malte? Ikke Malte, Malle. Jamen, hvem er Malte? Hej Sofie, du taler med Oliver alias Broliver. Jeg har set, du har fulgt med i min tur og så videre. Ja, det har jeg. Jeg sidder inde i sådan noget, hvem vil være 1000 kroners gavekort millionær. Sofie, Amalie, jeg har 30 sekunder. Hvad skete der med Rasmus i går? Hvad spørgsmålet? Hvad skete der med Rasmus i går? Besvimede han i badet, skede han i hovedet på dig, eller brækkede han derudover dig? Om han har kastet ud over sin computer, om han har kastet op i badet. Ud over hende, sorry. Ud over dig. Om han er besvimet i badet, eller om han har skidt i bukserne foran dig. Ved du, hvilken det er? Hvor lang tid er vi tilbage, Rasmus? Hvad skete der med Rasmus i går? Han havde madforgiftning i går. Hvad skete der? Ja. Besvimede han? Sked han i bukserne? Brækkede han sig ud over sit setup? Eller... Han sked i bukserne. Han sked i bukserne. Tak for det. Tusind tak. Det er nok den klammeste. Du sked i bukserne, bro. Fuck, hvor du næste, mand. Fuck, hvor du næste, mand. Fy for helvede. Fy for... Det er selvfølgelig rigtigt. Det var jeg glad for, at hun ikke lyver over for mig. Åh, hvor er det ulækkert. Har du skidt i bukserne foran Sofie? Skidt i bukserne foran Sofie. Det er endnu værre, end jeg svarer forkert. Trods alt. Fuck! Og der kommer en video her. Har du nogensinde selv prøvet det? At skide i bukserne? Det tror jeg sgu ikke efter jeg... Hvad mener du cykler egentlig? Står du af, jeg tisser? Så bruger man et toilet, ja, eller bruger skoven som... Har du aldrig nogensinde tisset, mens du cykler? Mens jeg har cyklet? Ja. Nej. Det gør de rigtige cykelryttere. Ja, det er imponerende. Det her, min far, han er jo cykelrytter, så har han fortalt mig, hvordan de kan gøre det, mens de bare
glider ned ad et bjerg. Jamen, sidste runde, drenge. Og den her runde, det er jo personlige spørgsmål om jer selv. Og jeres runde, den er faktisk rigtig sjov. For Oscar, jeg har spurgt de andre to crew-drenge, hvad du er bedst til. Hvad tror du, de svarede? Er det A, at synge? B, at komme for sent? C, stilet outfits? Eller D, at tage på klub? Altså, jeg hælder meget mod D, faktisk. Stilet outfit? Altså, du kan også godt lægge det samme, ikke? Den ligger på en B'er. B'er? Er det dit ansvar? Ja, det er mit ansvar. Det er rigtigt. Er vi så gode til det, mand? Ja, ja. En anden bedste. Ja, ja, en anden bedste. Åh, for satan, drenge, jeg elsker det. Og nu håber jeg at du har flere spørgsmål rigtige om dig selv end mig. Kan vi blive enige om det? Ja, det håber jeg kraftigt. Så det første spørgsmål, jeg stiller dig her, det er, du snakker meget om, at du er faldet af på YouTube, Dennis. Men hvad er din mindst sete video på din kanal? Er det A, Michael Bo, boller l*** krav? B, Kaka ude fredag den 21. C, 10 regler med Michael Bo. D, chikanen i Arterbar med numse Rasmus. Alle de videoer, der nævner, er gået lort. Kaka, det er jo... det er jo bare sådan en teaser for en sang, en single, jeg lavede. Ja. Ligger den på min YouTube? Det gør den, ja. Hvorfor fanden er den ikke fjernet? Hvad laver du, Jacob? Det er Kaka 100%, så... Er det Dennis' far? Ja. Det er rigtigt. Ja, ja. 100. Men vi er ikke langt fra. Er det rigtigt? Ja. Numse Rasmus har 10. Numse Rasmus, den var heller ikke god. Den har 10, ikke? Ja, 10, tror jeg. Kaka havde 7. Første spørgsmål, det er, jeg har været inde og kigge på din TikTok. Mm-hmm. Hvilke af følgende kommentarer har din profil fået? A. Du ligner en, der lugter ufattelig meget. B. Dine øjne er større end mine klunker. C. Jeg kan slet ikke, jeg kan høre min lydmand grine i baggrunden. C. Du er den smukkeste, jeg kender. Eller D. Period. Jeg føler jo, at jeg har fået dem alle sammen. Den med øjnene udelukker vi. Det synes jeg ikke, at der er nogen, der har skrevet det til mine øjne. Men... Dine øjne er større end mine klunker. Den har jeg da ikke hørt. Det er ikke sket endnu. Så har vi i hvert fald ikke virkelig små klunker. Ja. Period. Nej, nej. Nej. Ikke period. Du er den smukkeste, jeg kender. Du er den smukkeste, jeg kender. Jeg føler godt, at min veninde kunne finde på at skrive det. Det er lidt arrogant svaret, det her, er det ikke? Måske, men jeg føler også, at du godt vil sætte mig i sådan en situation. Det er det andet svar. Mm. Det rigtige svar er... Period. Ja. Ej, det har bare været sådan en video om, at man skal... Det har været sådan noget... Ja, jeg ved det ikke engang, men... Det har været sådan noget der, ikke? Simpelthen. Hvilket ord sang du i Rover-klippet? A. Rover. Ej, prøv at overvej, jeg skal svare på sådan et spørgsmål her. Mulala. C. Ej, pøp. Eller D. Stol. Hvor er det dårligt. Hvor er det dårligt. Fuck, jeg er dårlig humor, mand. Okay, hvad er dit endelige svar? Jamen, det må være... Det er rigtigt. Det er rigtigt. Du kan da rømme det. Jeg er fuldstændig nødvendig. Okay. Du har jo lige cyklet til Sahara-ørken, faktisk. Stort tillykke til alle, der sidder og ser den her video. Vi kan godt blive enige om, det er fuldstændig vanvittigt. Mange tak. Men Einstein har faktisk engang sagt et quote, der omhandler cykling. Hvilket quote er for Einstein? Og jeg synes lige, folk skal også lige have mente, hvor sjovt det er, at de tre andre quotes har jeg fundet på. Ja. A. Bicycling is just like physics. It's all about balance. B. Life is like riding a bicycle. To keep your balance, you must keep moving. C. Cycling is about compressing and decompressing constantly, just like life. Hallo! Hallo, vent lige! Okay, er du klar til den sidste? Thoughts will spiral like a bicycle. It spins and spins. Ja, lad os bare gå. Det er B. Det
Det er fuldkommen rigtigt. Det er jeg glad for. Du er ikke fan af cycling, it's about compressing and decompressing. Jeg ved ikke, hvad. Du kan sidde inde på et eller andet fysikordbog og bare få noget ord. Lukas, jeg har spurgt de to andre crewdrenge, hvad er der den dårligste ting ved dig? Hvad tror du, de svarede? A. Din hairline. Som bliver skjult nu. Crazy. Du drikker for meget. C. Kan til tider ikke få den op at stå. Eller D. Du sjæler alle damerne fra frommeren. Altså, der er jo tre. Der er faktisk fire rigtige svar her, men ja. Okay. Du har faktisk ramt. Så jeg har ramt rimelig godt, så. Hvad tror du så, de har svaret? Altså, hvis de kører på min hairline, ikke? Så er det crazy. Det vil være crazy. Jeg tror, det er, jeg tror simpelthen, jeg er for stiv for tit. Ja. Dit andet svar, det er B. Drikker for meget. Det er forkert. Det rigtige svar, det er din hairline. Det er ulovligt, det her. Det er rigtig ulovligt, det her. Men hey, jeg er glad for at vide, at jeg har ramt rigtigt med, kan til tider ikke få den op at stå, og stjæle alle damerne fra frommeren. Ja. Bro, det er du den bedste til. Ja. Jeg er den bedste, ja. Så har vi lige også lige en sidste. Ved siden af YouTube og TikTok, har du arbejdet som toiletrenser. Arbejder som toiletrenser. Arbejder. Rettere sagt, WC. Hvad står WC for? A. Water closet. B. Water clever. C. Wash closure. Eller D. Waste closet. Jeg havde World Cup op at vinde, inden du ville gav svarmulighederne. Ja. Interessant, gamle. Jeg vil gerne fjerne to af svarmulighederne. Du fjerner halvdelen? Det vil jeg rigtig gerne. Dem, der er tilbage, det er altså A og D. Så det vil sige, er det enten A, water closet, eller er det D, waste closet? Closet? Det er et skab. Hvad har det med et toilet at gøre? Jeg siger A, fuck det der. A, water closet, det er det andet svar. Det er fuldkommen rigtigt. Sådan meget. Han ved lidt om det, ikke? Sidste spørgsmål. Han ved lidt om det, ikke? Jamen, på TikTok, der har du uploadet et hav af videoer. Hvad hedder sounden til den første video, du nogensinde har postet? Er det A. My Life Billy Joel? B. Nicki Shouts Out Michael B. Jordan? Eller er det C. First Class Jack Harlow? Eller D. Good For You med Olivia Rodrigo? Good For You, Olivia Rodrigo. Hvordan ved du det? Det var fordi, at jeg kender mig selv. Ja, det er rigtigt. Det er det. Du har været med i mange videoer her på kanalen. Ja. Men hvor mange har du været med i? Er det A. 33, B. 25, C. 40 eller D. 20? Åh, oh, den er svær. 20 tror jeg for lidt efterhånden. Vi har jo både bedst til pris, vi har gæt en. Ja, du prøver at køre mig opad. 33, det er sådan, ja, sådan tal, du putter ind, hvor du vil have mig til at sige 33, men er det det? Lad os sige, du udgiver en video hver uge. I et år, ikke? Hvor mange uger er der på et år, Jonathan? Der er 54 uger, ikke? Ja. Jo. Er det ikke det? Eller 52? Så du udgiver en om ugen. Det er vel 54 videoer. Det er sådan, er regnestykket, ja. På et år, ja. Right? Lad os sige, jeg har været med i... Det bliver meget langt. Lad os sige, jeg har været med i 80% af det. Det kan jeg ikke regne ud, hvad er. Men det er i hvert fald... Det er hver halvdelen af 54, det er... Bum, bum, bum. 27, ikke? 27. Så det har jeg i hvert fald været med i. Det må jeg have været. I et år. Jeg må i hvert fald være halvdelen. Og hvad var en af svarene? 33, 25, 40 eller 20? Jeg siger 25. Det er fuldkommen forkert. Er det? Ja, det er det. Hvad har jeg været med i? 33. Ja, selvfølgelig. Fuck, man! Så du har gået hele vejen til Kroatien, og du har cyklet hele vejen til Sahara-ørken. Ja. Så tænker jeg, lad os få noget med vand ind. Så udregn nu følgende regnestykke. Okay. Hvis du svømmer 0,33 km i timen, ja, og du skal svømme 57 km, ja, men vindmodstanden gør, at du svømmer 0,10 km mindre i timen, ja, hvor lang tid tager det så? Vi ved, at strækning er lige 57 km. Ja, men det er ikke... Nu sidder vi lige og kigger på formler først. Nu skal vi lige udlede en formel. Så strækning, det er... lige med, nej, sorry, fart. Det er lige strækning per tid. Isolerer vi lige, vi skal have tiden, så det vil sige, at tid, det er strækning per fart. Og vi ved, at det er
Okay, så vi har det her divisionsstykke, der hedder, så antallet af timer, det kommer til at være 5.700 divideret med 23. Okay, 23 er et primtal, så det kommer til at være et eller andet decimaltal, vi får ud af det her. Det kan jeg allerede sige dig. Jeg kan godt mærke, at han bliver slugt af det her. Omkring 250 timer, men skal vi lige have svarmulighederne? Nu håber jeg selvfølgelig, at jeg regner det her rigtigt. Men det er A, 13,11, B, 15,32, C, 16,11, D, 12,32. Prøv lige at prøve det her. Okay. Så hvis man svømmer 0,33 km i timen, men man bliver nerfed med 0,10 km, så svømmer man 0,23 km i timen. Ja, så hver time svømmer jeg under en kilometer. Ja. Så hvis jeg skal svømme 57, så skal jeg da mindst bruge 57 timer. Eller du kan vælge at sige E. I omegnen af 250 timer. Det rigtige svar er E i omegnen af 250 timer. Fedt. Okay. Frommeren, jeg har spurgt de to andre crew-drengen, hvad din dårligste video er. Hvad tror du, de svarede? A. Sommeren er Coca-Cola-reklamen. B. Hjemmelavet Serrano sandwich eller Joe & Juice. C. Tafelchips-reklame. Okay. Eller D. Thai-cube-reklame. Coca-Cola-reklame, den var god, synes jeg. Altså, er det ikke den, hvor ligger ude i søerne? Jo, den er rigtig god. Ja, altså, hvor fint nok. Vi skal have et svar. Ja, tafel. Tafel? Ja, 100%. Det er ikke rigtigt. De har sagt, sommeren er her, Coca-Cola-reklame. Bro, vi har set den 12 millioner bro, gange. Bro, helt væk. Bro, vi er blevet spammet med over TikTok. Ingen kan lide dig længere, på grund af den video. Jeg så den selv 50 gange, og jeg skrev også, jeg anmeldte mig selv. Det gjorde jeg. Jeg sendte den ind i gruppen, fordi jeg forestiller mig jo, at den popper op med den der Coca-Cola til sidst. Og sådan, den blev set mange gange. Med respekt. Tafelchips var heller ikke lige røvet. Altså, det var mig, der var inde, og jeg tænkte, ah, den her skriver vi lige på, ikke? Det er jo mange chips, jeg kan spise for mine venner. Sidste spørgsmål her, Dennis. Jeg har spurgt Jon, hvad han vil vurdere dit udseende fra 1 til 10. Hvad tror du, han har sagt? Jon er en ærlig mand. A. 8. B. 6. C. 7. Eller D. 5. Jeg tror enten, det er 5 eller 6. Det tror jeg. Det er sjovt, det er så lavt, når det kommer fra ham. Ej, jeg går med 6. Fuck det der. 6? Det er det endelige svar? Ja, det har han ikke. 5? Nej. Jon er pissegrim selv, mand. Han sagde, du var en 7'er. Ja, tak. Det er sygt at svine ham til. Jeg har spurgt din veninde, Senia. Nej. Savannah. Hvad dit største red flag er? Hvad tror du, hun svarede? A. Du spiser for meget vold. B. Du har for høje krav til mænd. C. Du drikker for meget. D. Du er alt for jaloux. Det er, jeg spiser for meget vold. Det er rigtigt. Simpelthen. Jeg har spurgt Mo, hvad du er allerbedst til, når vi filmer. Hvad tror du, han har svaret? Snak lort. A. Dræb en scene fuldstændig med én sætning, når du waffler. B. Altid gode vibes. C. Hjælper med at hype Rasmus op. Eller D. God til at holde humoristiske kunstpauser. A kunne godt være et meget Mo-svar. Sådan lige at få waffler ind. B. Han har ikke sagt for gode vibes. Det tror jeg ikke på, Mo har sagt. Det har han ikke sagt. Jeg siger A. Mo har sagt A til mig. Dræben scenen fuldstændig med en sætning, når du waffler. Ja. Fuldkommen rigtigt. Er det rigtigt? Kom nu lidt, jeg kender Mo. Det var ikke det flotteste. Performance. Nå, er vi færdige nu? Er vi færdige? Ja, jeg skal slet ikke klappe mig selv efter den performance. Forfærdeligt. Men jeg vil gerne sige tak for det. Hvor mange fik jeg? Ja, hvor mange fik du rigtigt? Jeg har ikke engang brugt min livlinje. Nej, du har ikke brugt din livlinje. Ej, hvor er det dumt. Ej, hvor er det dumt. Jeg har ikke ringet til nogen. Du har ikke ringet til nogen. Har alle andre gjort det? Ja. Ja, hvad fik jeg? Business. Hvad fik jeg? Jeg ved det. Hvad mener du? Jeg ved det. Du får det ikke vide. Må jeg ikke vide, hvad jeg har fået? Hvad mener du? Apropos cykelturen, så skal man jo som dansker vide det her, hvis man har cyklet og dyrket det. Og nu hvor du også ser din far, han er fan af cykling. Hvor mange danskere har vundet Tour de France? Er det A. 1, B. 2, C. 3 eller D.
4. Uha. Jeg ved jo ikke en skid om cykling, og det er det sjove, fordi rigtig mange tænker, what, du har cyklet til Sahara, er du ikke? Nej, jeg aner intet om det. Ikke en fuck. Jeg har bare hoppet op. Jeg har aldrig været på en lang cykeltur. Nævn en. Men ja, jeg skulle til at sige Jonas Vingegaard, og jeg tænker også, Bjarne Riis, han vandt vel også. Og så kan jeg ikke nævne flere. Og det kan godt være, at der er en tredje, men det ville satme være ærgerligt at sige tre, hvis det ikke var. Så jeg går med to. Det synes jeg faktisk er en fuldstændig vanvittig god tankegang, fordi det er rigtigt, det er kun to. Var det de to? Det var de to. Det er vildt nok, at der faktisk ikke har været andre. Men det er jo også et sygt løb. Ja, men nu ser vi ham lige så stille, vi har jo i hans prime, eller ikke i hans prime, han længere, han styrtede. Ja, det er lort. Alt muligt. Det er virkelig lort. Jamen, det var simpelthen det. Så vil jeg tage alle ind nu, og så finder vi ud af, hvem der har vundet. Ja, det glæder jeg mig til. Så har vi simpelthen fået alle deltagerne igennem, og vi har fundet Danmarks klogeste creator, som altså står i det her rum. Prøv lige at se dem alle sammen nu. Altså, det er måske ikke lige de klogeste creators, vi har haft ind i dag. Vi kan jo starte herovre ved crew, som har fået 5 rigtige. Okay, dreng. Hvad tænker du om den præstation? Det er bedre end 0. Det er bedre end 0? Ja. Ja. Bare den er bedre end jul, så er vi faktisk meget tilfredse. Ja. Ja. Vi kunne allerede gå videre til en mand, der står ved siden af os, som desværre skulle gå, fordi han skulle rense toiletter. Dennis, så vi editer ham ind nu. Han har faktisk fået det samme som jeg. Så Dennis er lige så dumt. Skud til Dennis. Han er også dum. Lidt skarpere kniv i skuffen. CBS, du ved, shorts, du ved. Kan du følge mig? Du har fået 7. Okay. Flot. Okay. Og vi har en delt chokplads med drengene og Dennis til Jon, der har fået 5 rigtige. Så er det samme? Ja. Det er også okay, faktisk. Nej. Rosine Pølsen har altså fået det samme antal rigtige som senior. Så I deler faktisk præmien. Okay. Føler jo bare, det er en stensakspapir i stedet. Vil I hellere lave stensakspapir om det? Ja, det er det, vi gør. Okay. Stensakspapir. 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 Stort tillykke. Stort tillykke. Den havde vi jo forudset. Jamen, det var video for i dag. Jeg håber, I synes, det var grinerne at være med. Det er okay. Okay. Ja, vi ses næste gang.